Hej, jeg er Mette fra Mettes Blomster. Jeg vil i dag prøve at lave nogle bladstiklinger af begonia, og jeg vil vise jer på en af de måder, man kan gøre det, og det er en af de måder, jeg gør det på. Jeg har to kødbakker. Den ene er en stor kødbakke, og den anden er lidt mindre. Jeg har lavet huller i bunden, som I kan se, og det er simpelthen gjort med en saks, hvor jeg bare stikker den ind, og så passer på fingrene bagved. Sætter ned i den bakke, der ikke er så stor, så tager jeg noget så og prikkeljord, og hælder ned i. Og grunden til, at jeg tager så og prikkeljord, det er simpelthen fordi, at der er ikke tilsat så meget gødning. Så det vil ikke svitse de små planter. Jeg har lige gjort sådan, at jeg har jævnet jorden lidt ud. Så tager jeg min vandspray, og så giver jeg den lige noget vand. Jorden. Jeg giver den ikke meget. Jeg giver den bare lige sådan, at den er fugtig. Jeg har så valgt den pelagonia her. Og tager nogle stiklinger af. Og jeg vil vise jer, hvordan jeg gør. Hvis I kan se. Jeg ved ikke, om I kan. Men jeg klipper simpelthen så langt inden, sådan, som jeg lige kan komme til. Det blev en der, og så tror jeg lige, vi tager en mere, så vi tager den der. Sådan. Så kom de ud. Sætter vi lige den væk her. Sådan. Så laver jeg simpelthen et skråsnit. Et par centimeter nede, sådan cirka her, tror jeg. Og jeg tager så bladet og sætter det i jord. Og her presser jeg lige godt til med jord på stilken. Og det samme gør jeg ved den anden. Vi laver et skråsnit. Og sætter den ned i os. Og igen presser godt til. Sådan. Og så finder jeg lige en pose. Det har jeg en her. Man kan bruge alt muligt, hvad der lige er sådan klart. Et stykke glas, eller hvad ved jeg, man har. Måske et mini-drivhus eller sådan noget. Sørg lige for, at det ikke rører for meget ved plastikken. Men der kan du sætte noget i for at holde det op. Man simpelthen putter den om her. Og så stiller jeg den lyst, men ikke i fuld sol. Og samtidig så stiller jeg den ved de der imellem 10-20 grader, som jeg kan få udestuen op på nu. Og så hver dag, der holder jeg lige øje med, at der ikke er for meget vand herinde. Fordi kommer der for meget vand så på posen, så kan bladene godt røde. Og så klipper jeg hul her i hjørnerne. Så der kan komme lidt luft ind og lidt em ud. Sådan. Og ellers så holder jeg øje med, at den ikke bliver for tør. Fordi så skal den lige have noget vand en gang imellem. Det kan godt gå en uge før, at der lige skal en smule vand ned til den. Men den kommer til at, de kommer til at se sådan ud. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er nok lidt svært, men sådan står de. Og der kan du sagtens have et par stykker mere. Og stilkene her, dem smider jeg bare ud. Jeg håber, I kan bruge det. Så vi ses igen. Hej hej. Tak for nu.